Hej med dig. Har du hørt rygter om, at man kan bruge tunge vægte og tunge sten, når man syr og broderer? Det har jeg nemlig hørt. Og jeg har også hørt rygter om, at Selskabet for Kirkelig Kunst ved en hel masse om, hvordan man bruger de her redskaber. Så hvis du godt kunne tænke dig at vide, hvordan man bruger redskaberne og hvordan de er snedige i broderiet, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Velkommen til. Mange tak. Hej, mit navn er Lizzie. Jeg er brodøse, og jeg er daglig leder på Selskabet for Kirkelig Kunst. Og nu vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan man kan bruge vægte. Hvis man har brug for en vægt, så kan man bruge en sten. Her er der nogle dejlige, tunge granitsten fra Vesterhavet. Jeg prøver at finde en sten, der er flad på den ene side, sådan så den ligger godt og fast på bordet. Nu vil jeg vise, hvordan man kan bruge en vægt, hvis man for eksempel skal kaste over en trævlekant. Så jeg lægger min sten ude på siden af det stykke stof, jeg skal bruge, den kant, jeg skal bruge. Og så starter jeg lige med at hæfte min tråd med et par sten. Og så fordi vægten holder fast, så skal jeg ikke bruge så mange kræfter i min holdehånd til at styre stingen, når jeg syr. Så kan jeg hurtigt få et godt flow i min kastning. Når du når langt nok ud, og du tænker, nu kommer jeg til at sidde en meter væk fra bordet, så tager man bare lige rykker stenen ind, så man igen er tæt på bordkanten og har den at styre med. Jeg vil vise, hvordan man får sin prikning til at ligge fast og stabilt over på det stykke stof, man vil lave en overføring på. Jeg har mit stykke stof, jeg lægger det trådlige, som jeg gerne vil have det. Placerer jeg en prikning, et kalkepapir, hvor jeg har prikket huller i, lægger jeg oven på det stykke stof og siger, nu er det her, jeg gerne vil have den. Tager min vægte, her er det gamle jernstrygejern, og lægger en ud i hvert hjørne. Sørg for, at det ligger helt glat og fint, uden buler. Sådan der. Og så kan jeg tage min major og begynde at lave min overføring. Jeg er ved at spænde et stykke stof op i en blændramme. Det er en nem og hurtig måde at lave en opspænding på. Og der bruger jeg mine vægte, så jeg kan sætte dem herude på hjørnet. Og hvis det er en meget stor ramme, så kan jeg også lave en midt på her. Så er jeg sikker på, at den ligesom bliver liggende. Og så kan jeg trække rammen ud over bordkanten, sådan så jeg har fri arbejdsrum under rammen også. Når broderiet er spændt op i rammen, så det gode ved det er jo, at den fylder ikke noget. Du kan lige sætte den op af væggen, når du ikke skal bruge den. Du behøver ikke at spænde noget fast på dit fine spisbord. Du lægger dem her. Og så har du begge dine hænder fri. Rammen ligger ret stabilt, og så kan du sidde og sy, som du nu vil. Når du nu på et eller andet tidspunkt skal hæfte ender, så er det det hurtigste i verden. Du tager de 3 af, vender din ramme om, sætter dem på igen. Sådan der, og så kan du gå i gang med at hæfte ender. Det tror jeg, der trænger til på det her broderi. Så meget nem måde at bruge sine vægte på og lave en opspænding. Som en sidenote til Lizzie's seje viden om brug af vægte, så vil jeg bare fortælle, at jeg i mange år har brugt de her gamle bagevægtlodder til, når jeg laver tilskæring.
Det er en rigtig god erstatning for nålene, som gør, at stoffet ikke forskubber sig, og man får ikke prikket en hel masse huller i sine mønsterdele. Dem er jeg meget begejstret for. Det var, hvad vi havde at sige om brug af vægte og andre tunge ting i broderi og tilskæring. Hvis du gerne vil have endnu flere smarte tips og tricks, så kan du abonnere på kanalen, blandt andet ved at trykke på det lille logo hernede i hjørnet. Du kan også følge mig på både Instagram og Facebook for at få et dagligt skud af tekstilkunst og tekstilnørderi. Og fra nu af, så kan du også suse ind på min helt nye lille webshop, hvor du kan købe mine første broderikits og spændende redskaber og materialer til broderi. Indtil vi ses næste gang, rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.